Yep. Så har jeg fået ny rustning, og den her rustning, den er til salg. Det er min overdel, som jeg har brugt i Spanien til værelsesbeskaberen. Og så jeg har købt den ved Forge for Swan. Og det er, jeg er rigtig glad for den, men jeg har lært på en ny en, og nu skal jeg af med. 1,5 mm fjerstål, som er hærdet. Skulder på, før der havde nogle andre skulder på, dem her, de hører med, bare for at få nogle skuldre, hvis man ikke sætter det. Justerer bare, kan man se, jeg har justeret den helt ind, og man kan justere den helt ud. Så er jeg hele vejen rundt, så tager jeg den lige af. Fordelen ved den her, det er, at man selv kan tage den på og sætte den af. Så tager jeg den lige af. Den ser sådan her ud, indvendigt. To store brystplader. Så nogle her, der går hele vejen ned og dækker hele vejen herned til. Jeg har sat sådan nogle stykker her på selve rygdelen, hvis nu man skulle få et kæmpe slag derind, så man ikke mærker det så meget. Jeg har været glad for den, men nu skal jeg af med den, fordi jeg har fået mig en ny. Jeg har sat nogle andre skuldre på. Skuldrene, det er, dem kan man bare tage, de er en lille smule tunge, det er noget 1,5 mm halvøjstål, som er blevet nitrokarbureret. Man kan bare pille dem af, hvis man ikke vil have dem på. Ikke? Beløb, 2.000 kroner. 2.000 danske kroner. Sådan det. Slut.